Er du klar? Ej, hvad jeg lorter for. Hvis du kan... Det er den halv fyldt Aalborg. Så kan du også lagt i graven. Jeg vil godt vide, hvad du kan. Rasmus, det er ikke en halv. Det kan du jo ikke. Nej, jeg gjorde det til vores klasse julefrokost, men det var også lige lagt for vidt. Altså, så tager vi den i morgen. Der var jeg tude på. Det må jeg tude på. Nu er der pres. Ej, Søberg. Du gør det der. Nej, så brækker det jo op alle sammen. Tror du selv, jeg kan holde det inde, mand? Han brækker det også op alle sammen. Ej, ud med det hurtigt. Ud med det. Ej, der må komme. Der skal mere ud. Det kommer også ud, altså. Ej, der skal mere ud. Nick, du skal være vildere. Der skal mere ud. Det er utroligt, at vi ikke bare gør det. Give me some good shot. Yeah. Det er to go over. Jeg vidste virkelig på forhånd også, bare jeg ville bare gøre mit lort, og så Nice. Malte. Jeg vil da snakke dig skridt, hvis du gør det her igen. Jeg fatter ikke, hvorfor jeg ikke kan. Men det var da super irriterende. Nikolaj, er du glad? Giv mig et smil. Nikolaj, giv mig et smil. Det er jo utroligt, der er jo bræk. Ordentligt smil. Nikolaj, ordentligt smil.